Velkommen til arbejdspladsen, man ikke vil hjem fra. Det er Mia. Og det er Malene, og vi er ledelsen i Skovs Børnehus. I Skovs Børnehus vægter vi forskellighed og faglighed højt. Vi har blandt andet 2 Martimeo-terapeuter ansat, samt en uddannet familievejleder. At anvende videooptagelser som en del af vores pædagogiske metode, er en voksende del af vores hverdag. For at sikre en rød tråd mellem de ansatte og ledelsen, har vi en teamkoordinator ansat i både vuggestuen og børnehaven. Skovs Børnehus er beliggende i Københavns Nordvestkvarter, hvor vi rummer en stor diversitet af kultur blandt børn, forældre og personaler. Som en del af vores pædagogiske fundament arbejder vi dagligt med sprog og fællesskaber, samt krop og bevægelse. Vi lægger en stor værdi i alle dagens måltider og målretter indsatser i takt med børnenes udvikling og behov. I Skovs Børnehus vægter vi personalets trivsel og det kollegiale sammenhold højt, og det gælder både i og uden for institutionens åbningstid. Vi ansætter personligheder, der kan bidrage til det gode arbejdsmiljø, og det er vigtigt for os, at alle børn og voksne går hjem med en god fornemmelse i maven hver eneste dag.